Og det er så momentet, hvor Oliva lige har lært at komme fremad. Og nu går det stærkt. Rolig. Og en gang til. Kom så. Kom så. Yeah! Er du dygtig? Og så er vi der igen. Med fars computer. Som nok snart er død. Som nok snart er død.